Tusind tak for de meget venlige ord, og tusind tak for invitationen til, at jeg må komme her og fortælle om det forskning, vi laver i min gruppe, og også for den pris, jeg lige har fået. Det er jeg meget beæret over, også på hele min forskergruppes vegne. Jeg vil snakke om Parkinsons sygdom, som det lige blev introduceret. Parkinsons sygdom, det er, hvad er det nu, det er? Det er en sygdom, hvor patienterne bliver langsomme, de begynder at ryste, og de får stive muskler. Og som man kan se nederst der, så er det noget med, at der opstår noget, vi kalder levilegemer. Der er et billede her fra et mikroskop, og det leder til tab af dopaminceller i hjernen. Altså dopamintab. Det kan man se i en Parkinson-patient. Det der brun, det er blevet væk. Det plejede at være brun hos en normal hjerne, hvor dopamincellerne sidder. Okay. Det er sådan den gængse forståelse af, og har været i mange år, hvad Parkinson er. Parkinson blev beskrevet af James Parkinson for 205 år siden i en bog, man kan downloade på nettet, læse, den er nem at læse. Han beskrev de første 6 patienter. Og ja, siden da har vi sådan set forsket i sygdommen. Ser man på nettet, så kan man mange steder se, at det der er et billede af James Parkinson, men det er vi nogen, der er lidt tvivler lidt på, fordi han døde i 1824, og det første kamera blev opfundet i 1839. Så jeg tror ikke, der er rigtigt, der er nogen, der ved, hvordan Parkinson han egentlig så ud. Nå, hvordan ser det til gengæld ud på de scanninger, jeg laver? Se, her har vi PET-scanninger, hvor man kan se dopaminsystemet. Til venstre kan man se det røde, det er fordi, der er fuld knald på dopaminsystemet. 2 spejlvendte kommaer, sådan ser vi forhåbentlig alle sammen ud herinde. I midten ser man en tidlig Parkinson-patient, der kan man se noget af det røde signal er forsvundet. Man kan også se, det er asymmetrisk. Det er nemlig tit sådan, at Parkinson starter mest i den ene side. Ikke altid, men nogle gange. Og på billedet til højre ser man senere stadie Parkinson, der, hvor det bliver mere symmetrisk, og symptomerne også kommer i begge sider af kroppen. Det er altså fordi, man får tab af dopamin i begge sider af hjernen. Godt så. Og nederst til venstre, der har jeg lige sat et billede ind, der er lavet af en af mine PhD-studerende, og det er altså, når man zoomer helt ind i mikroskop, så kan man se, det er dopaminceller. Man kan se, at nogle af dem er raske. Der er bare sådan lidt gråt gryn her. Det er, sådan, det er det samme pigment, farvestof, vi har i huden, og det er faktisk det, der gør, at man kan se de her brune pletter i hjernen. Så er der også nogle mere mørkebrune her, og det er altså Parkinsons sygdomspatologien, som er i cellerne, og de der lange strenge, det er i nervefibrene, at man kan se patologien, så det er ganske omfattende. Så det her så billede her fra dopaminsystemet. Okay, alt hvad jeg har sagt lige nu, det var sådan, vi tænkte på Parkinson, de første 170 år, efter det blev beskrevet første gang, og det vil sige i største delen af det 20. århundrede, men her i det 21. århundrede, der er vi blevet meget klogere på, hvad det er for noget, og også, at det er meget mere kompliceret, end vi havde troet. For det første, de der motorsymptomer, bevægelsessymptomer her, som jeg beskrev, rysten, langsomhed, muskelstivhed, det er kun toppen af isbjerget. Alle patienter udvikler flere eller alle af de her symptomer før eller siden. I kan se smerte, demens, træthed, blodtryksproblemer, blæreproblemer, seksuel dysfunktion, forstoppelse, søvnproblemer, depression, angst, nedsat lugtesans og alle mulige andre ting. Spørger man patienterne, så er det tit det, der er nede under vandoverfladen, der ødelægger deres livskvalitet. Fordi lægerne er nemlig ret gode til at behandle de motoriske symptomer, men knap så gode til at behandle alt det her noget. Eller i hvert fald nogen af dem. Som I kunne høre, så er der også mange af de symptomer, der ligesom kommer ud fra kroppen. Altså symptomer ikke fra hjernen, så at sige, men fra for eksempel forstoppelse, fra tarmen. Ikke? Og det er altså fordi, Parkinson er ikke kun en hjernesygdom, det er en sygdom i hele kroppen. Og det kan vi se her. Billedet til venstre, det har I set, det var fra dopaminsystemet i hjernen. Billedet til højre, det er alle mulige steder fra kroppen. Og de små sorte pletter her, eller mørkeblå pletter, det er altså den samme sygdomsproces, den samme patologi, man kan se i nervesystemet rundt omkring i kroppen. I spytkirtler, i tarmen, i bugspytkirtler, luftrør, hjerte, æggestokke, binyrer, i huden. Det er ligegyldigt, hvor man stikker en nål i en Parkinson-patient, så kan man se, at de har Parkinson, fordi at det perifere nervesystem er også syg. Og det er først noget, der er gået rigtig op for os her de sidste 25 år, kan man sige. Parkinson minder meget om kogalskab, tror vi nok, Creutzfeldt-Jakobs sygdom, og den erkendelse, den startede, eller det passer ikke, men erkendelse omkring Creutzfeldt-Jakobs sygdom, den startede for 70 år siden på den her ø nord for Australien, Papua Ny Guinea, hvor der var den lokale befolkning, som var kannibaler. De havde en underlig sygdom, neurologisk sygdom, og så derfor var der diverse forskere, der drog derover for at finde ud af, hvad søren er det for en mærkelig sygdom, de har. Og så var der en forsker,
der fandt ud af, at det går ligesom i familier, men ikke rigtig i familier, det går det er noget med, når de ældre de dør, så bliver de spist af deres familiemedlemmer. Fordi så bliver de båret videre, det troede de på. Og det var mest kvinderne, der fik den her sygdom, fordi mændene de stod øverst i hierarkiet, de spiste musklerne, og kvinderne de må spise det, der var til over, så de spiste hjernen og andre ting. Og det var så dem, der blev syge. Og så fandt man ud af, og det var specielt ham her, en kontroversiel og meget dygtig forsker, Gajdusek, der fik Nobelprisen i 76, fordi han fandt ud af, det her det er en helt ny slags sygdom, vi aldrig har set før, som kan smitte, men det er ikke virus, og det er ikke bakterier. Det minder om Creutzfeldt Jakobs. Hvad har sådan det med Parkinson at gøre? Det har det med Parkinson at gøre, at vi nu har forstået, at på det molekylære niveau inde i cellerne, der minder det utrolig meget, og det gælder både Parkinson og Alzheimer. Til venstre er der sådan en blå regnorm her. Det er ikke en regnorm, det er et protein, der hedder alfa-synuclein. Det har vi inde i de fleste af vores nerveceller. Men det kan fejlfolde. Det kan få en forkert form. Og så kan det smitte naboproteinerne til også at fejlfolde. Og så begynder de at klumpe sammen i større og større klumper. Og de klumper, kigger man ind i de her Levi-lamer, som vi kunne se i mikroskopet, så er de fyldt med det her fejlfoldede alfa-synuclein. Og den proces minder meget om Creutzfeldt-Jakobs og den der kannibalsygdom. Det starter formentlig i et enkelt neuron, et enkelt nervecelle, spreder sig ind i nervecellen, men kan så hoppe ud og smitte nabonervecellen, og så starter det forfra. Så det er lidt ligesom dominobrikker, der vælter igennem nervesystemet fra nervecelle til nervecelle. Okay. Se, tarmen og Parkinson. For 20 år siden, berømt tysk neuropatolog, sådan en, der kigger i mikroskop, der postulerede for første gang, at Parkinson starter i tarmen. Og så spreder det sig gennem den største nerve, der hedder vagusnerven, og kommer på den måde ind i hjernen. Det passede meget godt, sagde han med, at patienterne bliver forstoppet inden de mange år, inden de får diagnosen. Så spreder patologien sig opad i den der dominoeffekt til midten af hjernestammen. Her rammer det nogle søvncentre, og her kan vi se, så får man en søvnforstyrrelse, der hedder REM-søvnadfærdsforstyrrelse. Den her mand, han ligger og sover i drømmesøvn, det ved man, fordi man har elektroder på hans hoved. Men I kan se, at han er oppe og slås. Det hedder drømmeudlevning, og det må man ikke. Eller dem, altså. Det er i hvert fald ikke normalt, fordi det gør vi andre ikke. Når man har ligget i drømmesøvn, så er hele kroppen lammet. Når man ser den der adfærd, så er det et meget stærkt indicium på, at patienten faktisk har Parkinson. Men i et tidligt stadium. Så spreder patologien sig længere op til dopaminsystemet, som så begynder at gå i stykker. Så får patienten de symptomer, vi kender, og kan få diagnosen. Men der er det måske 20 år siden, at sygdommen faktisk startede i tarmen. Okay. Der har vi været lidt med til i min gruppe, fordi jeg var meget forelsket i den her idé de første år af min forskningskarriere. Jeg tænkte, det må være rigtigt, det skal vi være med til at bevise. Så der fandt vi blandt andet ud af, som de første, at der er mange Parkinson-patienter, som har patologi nede i tarmen 10-20 år, inden de bliver syge, altså inden de får diagnosen. Okay, så tarmen er syg meget tidligt. Vi lavede også et andet studie i Aarhus, et registerstudium, fordi den der vagusnerve, det var den der spredningsvej, hvor det kom fra tarmen ind i hjernen. Så hvis man kan finde nogle personer, nogle mennesker, der har fået skåret den nerve over, det hedder vagotomi, så må de jo være beskyttet mod Parkinson, for nu kan det ikke komme ind i hjernen. Og der lavede vi et registerstudium, fandt 5.300 patienter, der havde fået lavet den operation, sammenlignet med næsten 70.000 i baggrundsbefolkningen, og deres risiko for Parkinson var nedsat til det halve, som igen passer med, at den der vagusnerve, den er på en eller anden måde vigtig for at få Parkinson. Så det passede med ideen. Men det passer alligevel, altså hele det, alt det, jeg har fortalt, det passer ikke helt forstået på den måde. Det her, det kan ikke være hele forklaringen, og det er det, jeg har forsket i de sidste 4-5 år. Jeg tror ikke på, at alle Parkinson-patienters sygdom starter i tarmen. Jeg tror faktisk, det er mindre end halvdelen. For det første, kigger man på symptomerne. Jamen, mere end halvdelen af patienterne bliver ikke forstoppet inden diagnosen. Og de får heller ikke den der søvnforstyrrelse inden diagnosen. Okay, så det passer ikke rigtigt med, at det er noget, der gælder for alle. Og derfor har vi postuleret en ny model, som vi kalder Brain First og Body First Parkinson. Body First, det er jo til højre. Det er det, jeg allerede har forklaret jer. Det tror vi er rigtigt, men det gælder nok kun for 40% af Parkinson-patienter. For resten af dem, der gælder det, vi kalder brain first. Vi tror, at sygdommen starter via næsen, via lugteslimhinden, og kommer den måde ind til det limbiske system, noget, der hedder amygdala her. Så spreder det sig derfra, rammer dopaminsystemet meget tidligt faktisk, så patienterne får en ret tidlig diagnose.
Og derefter begynder det så at sprede sig i den anden retning, og når til sidst også ned i tarmen og hjertet. Så de her patienter, de får også forstoppelse, de får også søvnforstyrrelsen, men de kommer efter diagnosen. Hvorimod ved den der body first, der kommer de omvendt rækkefølge, der kommer det før diagnosen. 5-10 år efter diagnosen, der er alle patienter ens, der kan man ikke se forskel. De her sygdomsproces eller patologi overalt, de har de samme symptomer, og derfor gælder det om at finde patienterne meget tidligt for at kunne bevise den her hypotese. Så der har jeg for eksempel kigget i hjernevæv fra afdøde patienter, og været med til at vise, vi har været med i år til at vise som de første, at man kan godt se dele patienterne ind i to slags. Ved den ene gruppe patienter, der kommer den første patologi i bunden af hjernestammen, i rygmarven og ude i kroppen. Det passer jo meget godt med, at de her de må være body first. De er bare døde så tidligt, at de ikke nåede at udvikle en fuld Parkinson. Cirka den anden halvdel af patienterne, der sidder patologien i lugtenerven og i amygdala og de omkringliggende områder, men der er absolut ingenting hernede i kroppen. Og igen, det tror vi på, det må være, fordi det var brain first patienter, der døde så tidligt, at de ikke havde udviklet den fulde sygdom. Vi har også undersøgt det ved levende patienter med scanninger, som nu klar med sine, at det er jo det, jeg kan finde ud af, blandt andet og på PET-scanner, som I kan se her. Og nu skal I ikke blive bange for det her, det er meget nemt at forstå. Øverst og højre hjørne, der har vi raske kontroller. De er raske i dopaminsystemet, det har vi hernede. De er raske i hjertets nervesystem, så derfor ligger de op for oven, så derfor ligger de i øverste højre hjørne. De blå patienter, det er body first Parkinson-patienter, de går først ned, altså det vil sige, de bliver syge i hjertet først, og først senere går de til venstre, for først senere bliver de syge i dopaminsystemet i hjernen. De røde patienter, det er brain first patienter, de er fuldstændig omvendt, de går først til venstre. De bliver syge i hjernen først i dopaminsystemet, men har et stort set normalt hjerte, og først nogle år senere begynder de at blive syge i hjertet. Så i levende patienter, som vi følger over år, har vi også kunne vise de her to overordnede typer. Og den sidste ting, jeg vil komme ind på, jeg håber, jeg kan skrive over tiden her, ellers må jeg stoppe mig. Se, Parkinsons sygdom er en asymmetrisk sygdom hos mange. Den her mand, han har Parkinson, I kan se, han svinger ikke den der arm. Han er mere syg i sin venstre side. Det har vi vidst, siden Parkinson beskrev det, og man har ikke kunne forklare det. Det har været et mysterium i 200 år. Og den model, vi har foreslået for, hvordan vi skal forstå Parkinson, der får man med det samme forklaringen, hvorfor Parkinson er en asymmetrisk sygdom, og man får også forklaringen, hvilke patienter er asymmetriske. Og for at forstå det, skal man vide én ting om nervesystemets sammensætning, og det er, at hver hjernehalvdel snakker mest med sig selv. Så den ene hjernehalvdel, der er 99% af nervefiberne, går til den samme side. Kun 1% går til den modsatte side. Okay? Det vil sige, hvis Parkinsons sygdom starter i en celle og spreder sig derfra, hvis den celle sidder i hjernen, så er den enten i højre eller venstre side. Det vil sige, hvis den sidder for eksempel her i venstre amygdala, jamen så på grund af de 99%, så bliver den i den samme side, når dopaminsystemet i den samme side først, og det er derfor patienterne dukker op med en asymmetrisk sygdom. Det er i hvert fald vores postulat. Hvad så med body first? Der er nemlig den underlige ting, at vagusnerven nede fra tarmen, den overlapper højre og venstre. Så det vil sige, at de patienter, der starter med søvnforstyrrelser, forstoppes inden diagnosen, hvor patologien tror, vi kommer ned fra tarmen, ja, der kommer den rejsende både via højre og venstre på én gang. Det vil sige, at den dukker op symmetrisk i hjernen. Den når dopaminsystemet symmetrisk. Så den slags patienter, når vi undersøger dem, de skulle være symmetriske, og det er de. Den slags patienter er symmetriske, den slags patienter er asymmetriske. Så det støtter også, at den her model kan være rigtig. Og der vil jeg så nævne, at vi lige er gået i gang med at undersøge det. Vi har verdens største hjernebank i Danmark. Der er næsten 10.000 hjerner. Den er aldrig blevet brugt til Parkinson-forskning. Jeg har fundet ud af, at der er mere end 500 Parkinson-hjerner i den bank. Det vil sige, at det er også verdens største samling af Parkinson-hjerner. Og de er så gamle, de her hjerner, at begge hjernehalvdele kan undersøges. Fordi alle moderne hjernebanker de sidste 40 år, der har man taget den ene hjernehalvdel og frosset ned for at lave DNA-analyser, og så kan vi kun undersøge den anden i mikroskop. Så alt, hvad vi ved om Alzheimer og Parkinson, er lavet på halve hjerner. Men i den her gamle hjernebank, der kan vi faktisk undersøge begge sider. Det vil sige, at vi har mulighed for at lave en højre-venstre sammenligning og se, om det der med asymmetri er rigtigt. Og det er min PhD-studerende Mie, som lige er i Oxford lige nu og lærer en masse spændende ting, og hun er mega god. Hun har været i Helsinki sammen med nogle forskere der og fundet ud af, at de her hjerner, de nyeste, de er
de døde for 40 år siden, og de ældste de døde for 80 år siden, så man har troet, at det her gamle skidt, det kan vi ikke se, det er for gammelt, vi kan ikke se noget på det. Men Mi har udviklet en metode, hvor det nu ser det lige så godt ud, som hvis de var døde i går. Og så har vi pludselig verdens største Parkinson-hjernebank i Danmark, som vi kan gøre brug af. Og det er min sidste slide. Hvad kan vi så bruge den her viden til? Det er grundforskning. Men vi har altså mere end 50 forsøg på at bremse Parkinsons sygdom over de sidste mange år. Der er ingen af dem, der har fungeret. Og det er, fordi vi ikke forstår sygdommen godt nok, så vi skal forstå den dybere. Det her med at tænke på, at nogle af patienterne, der starter det i tarmen. Hvorfor starter det i tarmen? Nu har vi fået nogle nye forskningsbriller på. Er det på grund af forkerte bakterier? Er det på grund af en utæt tarm? Det er vi allerede ved at undersøge. Og endelig det, der står til sidst, at vi også vil udvikle en metode, hvor man kan diagnostisere Parkinson i en afføringsprøve. Fordi når tarmen er syg, så lægger der proteiner ud i afføringen, som vi kan måle. Vi mangler bare lige at få den gjort god nok til, at den fungerer. Men det tror vi godt, vi kan. Så i fremtiden, der skal vi, når vi har en behandling, der kan bremse sygdommen, så skal man finde patienterne 10 år, inden de selv ved, at de er syge. For så kan vi måske forhindre, at de nogensinde bliver syge. Og det er det, det kan man også bruge den her viden til. Godt, tak skal I have.